siger du, Freja? Abba, abba. Er det din spiselyd? Er det mors hjemmelavede øllebrød? Er det godt? Han er træt. Er du ikke sådan helt i spisehopla, eller hvad? Kan være der noget på vej? Ja. Det er faktisk godt. Nå, vi tager en video en dag, hvor hun er bedre.